Aktiveringen af ledige får indimellem kritik for at være ligegyldig, men på Aalborg Kommunes håndværkerprojekt fik kontanthjælpsmodtagere i dag fint besøg af en, der virkelig sætter pris på de lediges indsats. Her til morgen var alt på værkstedet, som det plejer at være. Men så sker det. Pludselig spreder der sig en nyhed om fint udenlandsk besøg. Det kommer ind for Somalia, tror jeg. En sundhedsminister. Jeg tror, det er den første gang, vi har haft besøg fra Somalia, men det er jo en af topperne dernede. Så sker det. Klokken 10.00 dukker minister Dr. Ali Abdallah op med sit følge for at se nærmere på aktiveringsprojektet i Aalborg. Det havde jeg ikke lige regnet med, at de gad at tage hele vejen dernede fra, så komme herop og se, hvad vi laver. Så det er jeg da glad for. Sundhedsministeren fra Somalia har ønsket at få lov til at se aktiveringsværkstedet i Aalborg. Der, hvor man renoverer gammelt udstyr, som derefter sendes til somaliske hospitaler. It has helped a lot to the people, especially patients in the hospitals around Somalia and especially around Puntland state of Somalia. So it's a very important project for us. Så jeg synes, det er godt, når de laver det her. Så kommer man op om morgenen og ud og laver det. Det kan jeg godt lide. Det er ikke kun Michael Larsen, der er glad. Sundhedsministeren er også glad for det arbejde, der bliver udført. I am grateful. I would like to thank them, and I am also here to ask them to continue that support to the people of Somalia. Jeg blev lidt overrasket. Jeg synes, det var så godt, at vi laver alle de ting, vi laver for dem også. Og jo, jeg blev også. Fik jeg mere lyst til at lave noget mere.